Jeg tænker, at jeg lige skal vise jer den nemme måde at lave snobrød på. Her der har jeg simpelthen en strimmel færdiglavet pizzadej. Og så har jeg skåret den på den lange led. Som sådan en fin lille strimmel her. Og så vikler jeg den bare rundt om. Lidt på toppen. Og så ellers ruller den på. Og jeg laver den sådan, at den ligger lidt over hinanden. Dels for at få et lidt tykkere brød. Og dels for at det bliver bare altså lidt mere lækkert, når det er tykt. Det er jo en tynd rullet færdigdej, jeg bruger her til pizza. Det kan også være en fuldkorn. Og så trykker jeg den simpelthen lidt sammen, også heroppe i toppen. Sådan at den bliver sat godt sammen. Og det ville jeg også have gjort, hvis det var ganske almindeligt dej. Som I kan høre og se, så er der altså haft gang i bålet. Fordi jeg skulle lige sikre mig, at der var nogle gode gløder. Så her der kan I se bålet. Jeg klæder lige kameravinkelen. Der kom lige en hund med. Hej Mie! Emil, han er jo vant til, at der er bål i haven, så han har fundet ud af det der med at holde afstand. Ja, ja. Hej, hej. Jeg har lagt stuebrød på, og så er det jo bare at vente.